det var godt, men jeg synes, men der burde være mere interaktion mellem forskellige steder, fordi der var mange ting, som man kombinerer, og det kunne man ikke rigtig få lov til, fordi det var ligesom sådan, her der lavede det her, og her lavede det her. Så på en eller anden måde har jeg lavet en opsummeringsrunde eller et eller andet, hvor man så får lov til at kombinere de forskellige idéer. Ja. Tanken er jo også, den går selvfølgelig ikke død her. Nej, det er godt klar, men man kunne så også udnytte, at vi så er 20 mennesker nu til at så kombinere alle de forskellige pages, der nu er lavet. Har du en god idé til, hvordan vi kunne følge op på det herfra? Ikke sådan lige umiddelbart, men altså, så måske også bryde nogle grupperne op, så man også kommer til at møde nogle andre mennesker der, og sådan, når det er så nyt, og man gerne vil møde nogle flere mennesker. Ja. Jeg ved ikke, hvad først. Jeg vil starte med den økonomiske del af det, at der også var fokus på det, at få samlet kapital ind, så man kunne bruge til nogle videre projekter, hvordan man kunne bruge låsen til det. Det kan gøre det samme. Det var bare sådan en idé til, hvordan vi kunne føre videre. Ja. At det kunne være, hvis man havde lyst til det, at man ville gå hjem lige og prøve at tænke lidt videre på nogle af de idéer, man selv synes har været bedst, og måske lave noget visuelt. Det kan være en tegning, eller ja, det kan også være, at man bare skriver noget mere på det, og bare sådan måske lige selv har det i tankerne, og så måske kan uploade det et eller andet sted. Så kan man have en Dropbox eller sådan noget. Ja, udfærdig også en koncept. Ja, så man lige har sådan en idébank. Ja, vi har frygtelig meget råmateriale lige pludselig. Ja, lige præcis. Så et eller andet skal der jo gøres med det. Ja. Hvordan kommer vi til at vælge ud imellem det også? Altså, fordi det er bare... Ja. Men man kan også tage de idéer, man selv måske synes har været rigtig gode. Altså, tanken er jo, at der er nogen, der forhåbentlig har lyst til at arbejde videre med det. Så er der nogen, der sætter sig ned sammen. Hvor mange det er, det vil jo så vise sig. Og så de prøver at tænke over, hvad skal der ske med det nu. Går igennem det materiale, vi nu har, og så finder ud af, hvordan I kommer videre. Men er det ikke bare, at der er nogen, hvis der er nogen, der har lyst til at melde sig med det, til det, og så sige allerede nu, og så kan de få lov at arbejde videre med det? Jo. Jo, det er klart. Så er det da sat i søen fra starten af. Ja, jo. Så er meget til det nu. Ja. I kan også gå hjem og tænke over det, og så sende en mail, at hvis der er nogen af jer, der lige tænker, at hey, vi er et par stykker, der snakker sammen bagefter. Ja. Altså hvis man så kunne lægge nogle i forslag ud, fordi nogle gange er det mere, at man har lyst til det, hvis man lige ser, hvad det er. Altså, det der ting er det synes jeg fandme kunne være fedt, fordi det har en idé om, at kunne være fedt at lave. Så hvis det blev lagt ud først, og så er man lige, nu har vi jo en masse spændende i dag, så man kunne lige lægge det. Mm-hmm. Altså noget med, at os, der har stået for at skrive de her ting ned, vi skriver simpelthen alt ind, der står på det papir, vi har nu, og så gør det tilgængeligt. Og så kan I andre gå ind og se på det. Ja. Så kommer i hvert fald til også at bruge Podio til at få det andet team omkring at føre det her videre. Ja. Hvornår kom det op at køre, Podio? Meget snart. Vi skal... Ja, hvornår? Ja, vi har en rigtig god kontaktperson derinde, som vi snakker lidt frem og tilbage med, og der, Film dig selv. og der er nogle ting, som der virker rigtig godt. Ellers, nu spoiler jeg virkelig, der er nogle ting, som der ikke virker så godt. Og vi er lige i den proces ved, problemet er, hvis vi åbner op for det her lige nu, og vi ikke har styr på, hvordan tingene de spiller, så bliver det virkelig noget råd. Og så skal vi til at filtrere alt det der skidt ud igen. Så vi tester utrolig meget, og så har vi nogle konkrete ting, som vi er ved at få løst. Og det er afventende, at vi lidt svar på, og de siger, at det ligger i den næste opdatering osv. Men det kan også godt være, at vi egentlig bare skal sende jer de her invitationer snart, og så er det bare det er. Så kan I komme ind og lige orientere jer. Og så kommer de her, altså de rigtige features, de ting, som vi egentlig skal bruge det til, de kommer så egentlig bare lidt løbende. Er det det, der er mest stemning for, hvis det er, at I får adgang til det, og så kan det bare ikke alt det, som vi gerne vil, det kan. Men så kan I hvert fald tjekke det ud og lige orientere lidt. Det kommer an på lidt, hvad det er, det overhovedet kan, for hvis det bare, hvis det ikke rigtig kan noget nu. Jo, det kan det. Ja. Jeg tror, det skal være sådan en... Ja, de skal ind snart i processen. Og Ja, men det tror jeg også, det er. Så får vi også stadigvæk bruge e-mail, som det ikke kun er... Helt sikkert. Det tror jeg også, det er. Jeg tænkte bare, at for lige købe lidt tid, så kunne man jo bare, når det blev skrevet ned, så sende en e-mail til alle. Og alle dem, der havde, så nogen, der havde lyst, så meldte tilbage til Stefan eller Markus eller en eller anden, der nu sagde, jeg tager lige, her den først. Og så, når Podio så kom ordentligt i gang, altså så kunne vi køre det deroppe på, fordi det her, hvis I kan skrive det ind i løbet af en uge, så er det jo i søen med det samme. Så er der gang i det. Og hvis nu Podio, det kunne godt lige vente 2 eller 3 uger med, at vi kom ordentligt i gang med det, så ville det være lidt
skidt, hvis al den her gode energi og alle de gode tanker Jamen, det er rigtigt. Ja, med det samme. Så det kunne vi godt bruge e-mail til lige med at starte. meget fornuftigt. Også få tage nogle billeder af alt det, der er blevet skrevet ned, og lægge alle de der sedler. Tage nogle billeder af alt det, og så, Dejligt visuelt. jamen, så har vi alle de der åndssvage tegninger og ting og sager, der er blevet sat sammen. Ja, Så kan det være, at man ligesom ser noget ud fra det. Altså jeg tænker meget, at det må være om, at de folk, der er her, og som, altså nu har vi ligesom prøvet lidt, og det må være nogen, der sidder og brænder med nogle idéer, og det er jo ligesom grunden til, at man møder op her. Gå hjem og lave nogle projektbeskrivelser, nogle kort nogen, hvor det er, altså hvor idéerne beskrives, og bare en lille smule økonomisk, så man ligesom har dem i skuffen, så man ligesom så snart Podio, eller åbner, eller Facebook, eller fordi det bliver ligesom det, der bliver kernen, ikke? Det bliver nogle idéer, hvor man så på en eller anden form, som bestyrelsen ligesom skal rode med, kan arbejde med dem i fællesskab. Ikke? Det må vel være opgaven til os medlemmer, og ligesom at få kastet nogle af de ting i spil. Og så opgaven til bestyrelsen må vel være at tage nogle af de her ting, der er blevet sagt i dag, og så ligesom prøve at få lavet 1-2 lidt mere faste koncepter til dåsen, sådan at der ligesom måske kommer et projekt, der kan blive til noget.